Nej, det her det overskygger meget andet. Vi ved godt, at det vil blive svært at vinde VM på hjemmebane, men at det kan udvikle sig til, at vi faktisk kan få lov til at møde så store stjerner, det havde jeg ikke forventet. En ting er, at der er mange, der sidder og følger med hjemme på tv. Halvdelen af Danmarks befolkning har set os spille VM-finale, men at det kan udvikle sig til, at man kan få lov til at være med til sådan arrangementer her, det havde jeg ikke turde drømme om.